Hej alle sammen, og velkommen til episode nummer 21 af Vejen til 1. Division. Sidste episode sluttede på en dårlig mine, og det er bare mig, der ikke er så glad for at tabe kampe. Og vi starter med at tabe den første her i 1. division, og det er altså en dårlig start, fordi at man skal have 23 point, hvilket er enten 8 sejre, eller også er det 7 sejre og 2 uafgjorte. En tabt kamp gør allerede nu, at vi må egentlig kun tabe en, max to mere, når det ikke er. Hvad? Vi vil ikke engang tabe en mere i løbet af det hele, tror jeg. Hvis vi vil have titlen i første omgang, så det bliver nok rimelig svært. Og holdet vi er nået til, at det her, det er Premier League-holdet, der skal spille den første kamp. Det ser rimelig klart ud. Lad os sådan set bare komme i gang med de 4 kampe. Der skal ikke ske andet i dag. Jeg kommer ikke til at lave squad building. Jeg kommer ikke til at købe nye spillere, for jeg har kun omkring 11.000 coins. Så der er ikke så meget at gøre godt med, så vi venter til efter, i hvert fald efter den her episode, måske også efter næste episode. Så ja, vores første kamp, vi møder et stærkt blandet hold, der er 2 målede spillere inden for Defoe and Wants to Watch Giuliano. Squadbuilding er Machan, mest Premier League, så de 2 gutter fra Zenit, så fair nok 84 rated, 4-3-3. Sturridge, Hazard, der er plads. For meget plads, for ikke nok, medmindre Martes kan. Det var en fancy måde at skulle score det mål på, så vi kan sige det sådan. Wow. Altså, det er jo heldigt, så det er en ting. Han var fint for ham, Hazard. Det er udmærket lavet. Skyder på tværs af mål. Han redder den røvet til Martes, som så prøver over, at han tager den med sig. Altså, okay afslutning. Tager den bag om hælen med sig og sparker den ind. Det er sådan en gut med et flair trade, og han er glad for at lave fede finder, der tager den med sådan der på frit mål. Du har plads. Egypten til Hazard. Modsat ja tak. 2-0 efter et kvarter. Walker løber rundt som offensiv midtbanespiller. Jeg ved ikke, hvorfor han er så langt med fremme, men han gjorde det fint. Nu modstander bakker. Hazard løber i dybden. En dybdebold foran 2-0. Hazard med en 2-spilning. Løber rundt om Smolnikov, bliver væltet. Martes får den stadig med. Ketchup, check. Hold kæft med redning alligevel. Jeg troede faktisk, måske den gik ind alligevel. Enorm flat. Sturridge i dybden til Martes. Der er plads. Der er god plads. Finessen og 3-0. Godt spillet. Halv time gået. Igen. Jeg skal bare tænke mere over, hvordan jeg spiller, så er der så også bedre mulighed for at få de mål, jeg gerne vil have. Hårflad. Hazard. Det er Walker. Det er Walker. Kyle Walker 4-0. Jeg troede faktisk, det var Hazard. Så god en højre bakke har jeg åbenbart, at han ligner Hazard, når han dribler og skyder op. Matic. Hårflad. Sturridge. Yep, 5-0. Nu sparker mine spillere også det meste inden. Ikke fordi jeg har haft mange flere end de her 5 chancer. Men gode afslutninger og check er ingen steder at finde ind på den streg. Redde den enkelte loppede bold tidligere, men og han er en af de typer, der ikke skrider, selvom han har været 5-0. Der findes ikke mange af dem, men de findes. Og statistikken siger også i tydeligt sprog, jeg har alle spil, jeg har alle chancer, og han har ikke haft noget endnu. Ja. Og Sterling. Et chip. Ej, den gik næsten ind. Han skulle lige prøve den. Når du vil ind i banen. Det var et spørgsmål om tid, måske. Skal han score? Han scorer til 5-1. Ja, fair nok. Han lagt sig langt frem i anden halvleg. For at se, om han kan presse mig til at få nogle mål. Ja, vinder 5-1. Det ved jeg ikke. Han tryharder for vildt i anden halvleg. Jeg ligger bare sådan lidt og leger rundt. Spiller fint i anden halvleg, gør han. Hans første leg til gengæld også fuldstændig forfærdelig. Han hæver lidt på skud hjem i anden halvleg, tror jeg. Og scorer også et enkelt mål. Han får 3 chancer. Kan stadig ikke holde på spillet. Men det ved jeg ikke, en rar sejr at få. Jeg forstår ikke hans måde at spille på. Han forsvarer sig overhovedet ikke i første halvleg. Og så i anden halvleg, så ligger alle hans glidende tegninger fuldstændig perfekt, uden at lave det eneste frispark. Og meget imponerende, men hans hold, det forvandlede sig i anden halvleg. Men en sejr til mig er også en klokkeklar sejr. Så fint. 1-0. 1-0, det hedder det ikke. En sejr. Og et nederlag stadig indtil videre. Vi har 3 kampe tilbage, lad os se, om vi ikke kan få nogle flere. Så dagens anden kamp, der hænger med mit Serie A-hold, møder vi et rigtig stærkt hold. Det er jo Aubameyang, Wants to Watch, Dembélé, Martial, Kante, Smalling, Bellerin, De Gea, Manolas. Ja, yeah, det er sgu et godt hold. Okay, jeg nåede ikke helt at sige noget. Jeg skulle lige koncentrere mig, så jeg kunne få målet. 1-0, Nyang scorer og dribler mig hele vejen igennem hans forsvar. Han formår en eller anden grund ikke at takle mig, og så er det ellers bare, altså... Så går Nyang åbenbart bare igennem. Så pauser han kampen. Så skal nok blive en rigtig, rigtig sjov kamp. Der var ikke rigtig nogen, der følte for at løbe derud. Nej, okay. Ind mellem der, ind til Dybala. Venstrebens hook.
Redning af de kræger. Fair nok. Shit, den Yang spiller godt. Hold det op, så trækker han satme også bare rundt om. Ej. Igen, en af mine store problemer. Clear bolden. Ej, ja, han... Scorer han på den der? Nej, okay, dog ikke. Seriøst, det var også det mest ageen træk ind i banen. Det var da helt vildt. Okay, usmarligt. Nej, der er alt for meget plads. Han brænder igen, det er sådan en tegnefejl. Hvorfor løb mit forsvar væk? Jeg forstår det ikke. Og vi går så heller på en 1-0-føring. Det er måske færre. Det ved jeg ikke, det er bare sådan, han er sådan en typisk første division for championspiller. Et utroligt godt hold, der kan alt det, det skulle kunne. Et OK dyrt hold også og sådan noget. Forsvarer sig ind udmærket og skaber også nogle fine chancer på kontra. Og laver bare sådan alle de der L2 og altså, ja. Det virker. Jeg er glad for, at han ikke har scoret, men han har brændt nogle utroligt store chancer. Hvad? Åh, der er straffe. Double tap på glidende, så glider han ind i ham, i stedet for at glide foran bolden. Ah, det er så dumt. Det er bare dumt gjort af mig, men hvorfor? Hvorfor kan han ikke bare lave en god tackling? Redder den. Den går jeg ud igen. Please, ikke slå den ind. Åh, puha. Nej, vi har ikke en, jeg har ikke en central midtbane. Det er super. Igen! Hvem? Jeg forstår ikke, om der kan time sin løb så godt på kanten hver gang. Selvfølgelig der var han. Ja, ja, edit. Fucking good shit. Hvorfor? Nå, mål igen. Ja, jeg har ikke noget at sige. Jeg magter ikke lade, som det ikke irriterer mig. 2-1. Banega. Det er rære redder. Ja, og hvis I ikke magter at se på mig tabe en kamp og blive irriteret over at tabe den her over de to næste, så skal jeg trykke væk nu, fordi jeg kommer til at tabe den her, jeg kommer til at tabe de to næste, fordi jeg kan koncentrere mig og spille ordentligt. Så det er super, jeg har allerede brændt en kæmpe bunke chance, jeg kommer ikke til at score den her kamp heller, den er afgjort på forhånd, og sådan er det. Og færdig. Og som sagt, hvis I ikke magter at se på mig at tabe og blive irriteret over at tabe, så klikker jeg væk nu. Jeg har ikke tænkt mig at sidde og lade, som om det ikke irriterer mig at tabe sådan nogle kampe her, fordi det sidder latterligt, men du ved, hvad der kommer til at tabe den 2-1, og han... Jeg har fint med chancer, jeg har fint med chancer, men han kommer selvfølgelig til at vinde den videre. Det er jo så smidt første division, vi spiller to kampe mere, og jeg tror ikke, at jeg kommer til at vinde mere i dag. Så klik væk, hvis du ikke gider at se på mig, jeg sidder og brugt mig over spillet. Ikke? Tak. Så det er dagens tredje kamp, kommer med fuld Premier League hold inden for Kane, Dele Alli og Reed, fint hold, Mkhitaryans. Martial hedder han, Bellerin, Rose på baksen og Begovic i mål. Nogen der vil med? Nej, okay, Martins, det er super. Ind til Martic. Prøv at spille på tværs. Og den ballet scorer 1-0. Fint. Kom OK i gang med den her kamp. Spiller fint nok. Han har ikke skabt det store endnu, men det er snart blevet en svær kamp alligevel. Martins. Ind til Hazard. Hazard i det korte. Jeg får sparket også i det korte hjørne. Igen, det er så dumt af mig. Det er så dybt unødvendigt. Jeg kunne bare sparket den i mål der, og et hovedstød, der bare sidder. Overhovedet ikke i nærheden er godt jo. Og igen, læg af. Og igen, nej, hvorfor? Hazard bliver... Åh, Dembélé. Kæft, det lander lidt mål, mand. Dembélé scorer nu 2 på nogle af hans første skud i den kamp her. 2-0 efter 24, det er det heldigste mål. Prøver at spille den ind foran, der det løs meget godt, får skuddet blokeret og røget til Dembélé. Rammer stolpen, og den anden stolpe, og den går ind. Hazard er stadig. Trykker Begovic ud, Hazard chipper den ind, det er et godt chip, 3-0 efter 26. Godt spillet i dybden til Hazard, og han får ja, et langt træk, der faktisk får en målmand til at gå lidt for langt ud. Og et forholdsvis sikkert mål. Læg den af, det var ikke til ham. Åh, det er godt lavet Sturridge, det er faktisk rigtig godt lavet Sturridge, holder rigtig godt fat i den. Han kan ikke finde ud af, hvilken vej han skal gå, men han spiller ind og sparker den også ind. Det hold har fungeret godt i dag. 5 mål i den første kamp, 4 mål i den her kamp, og vi kunne få et rage quit efter 30 minutter. Det gør vi. Lækkert. Godt spillet. Fornuftigt spillet kamp. Jeg scorer på en god del af mine chancer. Jeg giver ingenting væk den her kamp heller. Det holder fungeret i de sidste to kampe. Vi må se, om CA holder fungeret til den sidste. Fordi vi må ikke tabe, ellers bliver du gjort i nogen som helst flere kampe, hvis jeg ikke kan få noget regn. Bare nogenlunde. Fordi vi skal have 18 point mere. Eller vi skal drømme kun have 17 point mere, men det er ikke rigtig muligt at få med den mængde.
kampe, vi har tilbage, så vi skal vinde 6 kampe ud af 6, hvis vi skal have titlen, og ellers skal vi vinde et par stykker for at se, om vi kan blive i divisionen. Så fjerde og sidste kamp for i dag. Et Bundesliga-hold, Werner, Costa, Dembélé, Sanchez, Thiago, Müller på en CM og et solidt forsvar i en 4-3-2-1-formation. Eller 4-3-2-1, hvad end man nogle gange ville sige egentlig. Frispark væk på kanten af feltet, ikke så smart. Går ikke ud fra, han lader Piszczek tage den. Jeg tror da ikke, han er så god sted. Så giver den til Müller. Kan han sparke den ind? Det er tæt på. Fornuftigt spark, dog lige forbi. Brozovic med et langt skud. Øj, det havde været flot. Nå, udmærket. Det ved jeg ikke. Jeg skal komme igennem hans forsvar, så må jeg prøve med et langt skud en gang imellem. For det mindste at tro udefra. Ellers sagde man godt også den bedste gut med et dårligt hold, jeg har mødt i meget lang tid. Rouletten. Niang. Ja tak, 1-0 efter 45 minutter. Han bakker og bakker og bakker, så man ikke kan løbe i dybden. Jeg har prøvet for fjerde gang, så jeg prøver et langt skud for den afstand der. Den her gang er det sådan Niang, der rent faktisk kan formå at gå forbi Fermann, sætte den helt op i hjørnet. En godt sparker. Han, igen, Renato Sanchez har han jo fat i, hans forsvar står nede i eget felt. Men hvad? Hvorfor dog forlade den? Nej. Nej. Please clear. Det havde været uheldigt, synes jeg, men fair nok, jeg giver ham den mulighed for at få en chance. Videre over til Dybala, please. Fort, ja tak. 2-0 på en kontra. Sådan. Lige ved at score før. Jeg er heldig, at han rammer stolpen. Jamen, det er jeg. Man kommer sådan set fint fri. Kommer i dybden i den anden ende og får en 2-0. Godt lavet Dybala. Helt og helt. Nej. Nej, en takling. Hold da op. På tværs. Dybala. Ja, okay. Det, jeg er så heldig lige nu. Jeg får alt foræret den kamp her. Altså, et langskud. En kontra efter, han ikke scorer på anden chance. En hård bold, som man spiller ikke kan tæmme. Ryger om bag ham. Dybala hurtigst til at opsnappe den. Og 3-0. Alt for god plads. Finesseren derfra. Den går ind. Hold da op, mand. Hvem er det? Det er Werner. Han havde sådan en skud tidligere, som han ramte stolpen på. Altså, det er noget et sted at sparke fra. Sæt den så godt to gange i træk. Den her gang går den dog ind. Færdig vinder 3-1. Og jeg sagde til folk efter anden kamp, at I kan få lov at smutte nu. Hvis ikke jeg har lyst til at se mig brokke mig og tabe kampe. Det viser sig alligevel bare, at jeg burde have vundet 4 ud af 4 dage, hvis du spørger mig. Det er nok bare min egen fejl, at jeg taber den. Nummer 2 der, men han havde et godt hold, og jeg gav 2 mål væk åbenbart. Selvom jeg synes, det var på grænsen til latterligt i den anden kamp. Men det er så værd det er. Vi vinder den her forholdsvis sikkert også. Han har ikke mange chancer. Får kun 2 skud på mål. Jeg har det meste af spillet. Jeg har også lidt flere chancer. Jeg er dog stadig godt tilfreds med at score 3 mål. Kunne nemt have scoret 2. Den der Niang skud der for eksempel i hvert fald var... det var godt sparket af en gut, der er sådan 78 rated. Men nu har jeg fået 9 point. Jeg har 5 kampe tilbage. Næste episode bliver 4 kampe. Men tak fordi det som er den her 21. episode. Vi fik altså 3 ud af 4 sejre. Det var alt i alt en fin episode. Tak fordi du så med. Husk at smide like på videoen, hvis I godt stadig kan lide mig til første division serien. Jeg har det blandet med det. Det er en stressende serie at spille, fordi jeg gerne vil vinde første division. Men på samme tid er det også meget sjovt at se, at man ikke kan vinde første division på en konto, der er startet fra ny i år af. Så det var alt for dag. Husk at skynde ned og abonnere på kanalen, hvis I gerne vil se, når jeg uploader mere af det her. Jeg har ikke andet at sige. Tak fordi du så med, og vi ses i næste video.